Velkommen til den her lille præsentation af vores proviantkøleanlæg, hvor vi rigtig gerne vil vise lidt om, hvad vi har testet og udviklet gennem de sidste 2 år. Det her, det svarer til besætningernes køle- og fryseanlæg ude ombord på et fragtskib. Det er så her, hvor besætningerne de opbevarer deres proviant. På et traditionelt fragtskib vil det se sådan her ud med nogle køle- og fryserum. Så der opbevarer de tingene, mens de er til søs. Og derfor er det selvfølgelig rigtig vigtigt, at det er driftsikre anlæg, der er koblet op. Grundideen har været at udvikle et miljøvenligt køleanlæg, som anvender naturlige kølemidler med en lavest mulig GWP, og så på en måde, så vi kan komme af med alle de her HFC-kølemidler med høje GWP'er og miljøbelastninger. BeCool har udviklet og fået patent på det her miljøvenlige køleanlæg, hvor vi anvender CO2 som kølemiddel, sammen med en speciel type kompressor kaldet rotationskompressorerne. Det har været særdeles svært, hvis ikke næsten umuligt, at finde nogle kapaciteter, der kunne matche de små kølekapaciteter, som der er på fragtskibene i dag. Og specielt når man bruger CO2 som kølemiddel. Den udfordring har vi løst ved at anvende en meget speciel type kompressorer, nemlig rotationskompressorerne, og det er den her lille type her. Anvendelsen af rotationskompressorerne har også bevirket, at vi har været nødt til at udvikle et olieretursystem, og det har vi gjort i samarbejde med vores styringssamarbejdspartnere. Ligeledes har vi lavet en gaskøler som til søvand, som kan klare op til 120 bar, og vi har selvfølgelig også udviklet en gaskøler til LT-kølevand, og den kan køre op til 44 graders LT-kølevand. Temperaturerne ude i kølerummene, dem kan man fx overvåge her med de her display her, der kan man lave sætpunkter og så videre derfor. Og selve anlægget, det kan man overvåge igennem her, og der kan man se driftsparametre og det hele for anlægget. Derudover så tavlen, den er selvfølgelig lavet sådan, at der er højspænding og lavspænding fordelt på hver sin side af tavlen. Højspændingssiden er højre side og lavspændingssiden i venstre side. Selve anlægsstyringen, det er selvfølgelig en videreudvikling af standardstyringer, som vi har gjort sammen med vores producenten og vores samarbejdspartner, sådan at vi kan bruge stort set standardkomponenter, og så vi kan gøre en meget mere præcis regulering og meget nemmere styre kapaciteterne på kompressorerne. Hvis rederierne ønsker det og tillader os adgang til styringerne, så giver det os mulighed for, at vi kan supportere og hjælpe med fejlsøgning på distancen, og således også reducere miljøbelastningen i forhold til at flyve montører ud for at fejlsøge ude på skibene. Styringens opbygning, den er lavet sådan, at den giver mulighed for, at vi kan se alle driftsparametrene, og der kan vises trendkurver for anlægget, hvor vi kan se f.eks. temperatur, tryk og strømforbrug. Og man kan jo bare skifte rundt, som man nu har lyst til. Og her kan man så se et eksempel på nogle af de data.